Jeg er så godt humør nu, for jeg har sovet i en seng, og nu er det 7. december. Uhuh! Og nu skal vi til at sætte noget af det her i gang her. Vi kører stadigvæk. Det her, det er stadig i gang. Med glasset her. Så, og nu har vi en masse træ her, som vi faktisk kan begynde at så bygge resten af med. Så lad os lige komme op her, og så lad os lige finde ud af, hvorledes det her det skal funke. Vi skal have lavet en altan. Det burde jeg faktisk lave med det samme, fordi så ved jeg nemlig præcis, hvordan den skal laves. Det jeg forestiller mig i hvert fald, det er, at der er ligesom et plateau eller sådan noget stil, man går op til. Sådan der. Ja. Den går, at den skal trække hele vejen ud. Ja, vi strækker den hele vejen ud, og så må vi sætte noget mere jordagtigt. Sådan der. Sådan der. Godt så. Og det samme gør vi herovre. Sådan der. Og det er bare græs der. Det der, det er græs. Jamen, det der, jeg slår på noget, det er græs, så det skal bare lige gro henover. Så er det bare tip-top. Eller så er det bare noget sten, der skal falde. Whatever. Altså, fuldstændig meget i så fald. Den her skal nok være en gang bredere. Eller længere, hedder det nok. Så... Og så skal vi have lavet, hvad kan man sige, noget fences, altså sådan noget, hvad hedder det? Det hedder, don't fucking know, det hedder noget, men der skal være noget. Hvorfor kan jeg ikke huske præcis det navn på lige den ting? Fences, hegn for helvede, hegn, det er det, jeg mener. Christ. Nå, lad mig lige få det her udlignet bare en smule. Så det også ser sådan lidt pænt ud. På en eller anden måde. Så ja, det ser godt ud. Så laver vi trappe der. Og jeg skal lige have spist noget mad her, kan jeg se. Så det gør jeg lige til lappen. Sådan der. Godt så. Så hvis vi lige begynder at lave de der sticks, som vi skal bruge. Jeg tror bare, vi laver resten nemlig, fordi... Og så skal vi lige bruge en working bench til at lave de her fences her, fordi så bruger vi også de her stakitter her, hegn her, til at, hvad kan man sige, lave ligesom sådan dem der holder, altså dem der sørger for at holde det der terræn, det der halvtag oppe. Det er det, jeg mener. Vi laver lidt mere. Spørgsmålet, om der er nok. Okay, nu er der nok. Jeg er ret sikker på, nu der. Sådan der. Og... Måske en gang mere. Og sådan der. Super. Så er 16 stykker nu. Det skulle nok lige være nok, tror jeg. Sådan der. Så vi laver en sådan, at man kan komme op her. Herfra af. Så er der trapper der. Der kommer der til at være nogle trapper her. Og så kommer der simpelthen være sådan en der. Der ligesom skal holde taget oppe. Og det samme her. Nej, det er forkert. Sådan der. Der. Og der. Og selvfølgelig der. Så skal vi blot bygge den højere, tror jeg. Det tror jeg, vi er nødt til. Sådan der. Og... Hvis jeg nu lige gør sådan der. Nå, jeg pisser sig. Jeg troede lige, jeg kunne hoppe hen over, men nå, det kunne jeg så ikke. Ja, det går nok. I så fald. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Fordi så kan vi herfra begynde at så bygge, hvad man siger, taget på. Og det bliver noget med... Og... lave en masse trapper, som der skal bruges der til. Så lad mig lige se her.
kommer nok til at bruge det hele, men jeg tager lidt af gangen, så at jeg er sikker på, at jeg har noget, hvis det nu er, at jeg faktisk ender ud med, at om der er faktisk nok agtigt. Sådan der, 24 trappetrin, det skulle være nok. Så er tanken, at... Skal vi se, jeg lige kan komme op her. Wow. Ah, dans. Jeg laver bare lige trappestige. Sådan der. At så har vi trappen her, og så går den ellers henad, og så er den som en del af taget, og så, ja, på den måde. Det kan godt være, at den også skulle være... Ja, det er stadig ikke fundet ud af, hvordan taget det skal være sådan på huset der. Om det skal gå fra det her hjørne her til derover det hjørne der, eller om det skal gå herfra af, det her stykke her, og så op og så ned derover til. Altså en sådan der, eller... Sure, hvis vi står, hvis vi forstår, hvad jeg mener. Ja. Pff, jeg ved sgu ikke lige helt. Okay, den er dag, den er halv dag nu, aktivt. Okay, jeg har god tid. Jeg kan også godt lave det her bare som en almindelig træ, faktisk. Altså bare sådan almindelige planker. Det tror jeg faktisk vil se pænere ud på en eller anden måde. Fordi at hvis det her det skulle være trapper, så ville der være noget af det, som der var sådan et mere... Det er jo sgu det irriterende det her. Det er jo sgu da mega svært at lave det her hus her. Ej, ved du, vi holder os til det her. Det er som det, jeg vil fra starten af. Så lad os lige få det her sat op her. Dang it! Kan jeg ikke bare stå hernede, faktisk? Mere eller mindre. Kan jeg sagtens. Sådan der. På den her måde. Oh fuck, den er kommet til at sætte forkert. Men sådan på den her måde her i hvert fald. Det ser jeg ikke ringe ud. Det gør det ikke. Men jeg behøver ikke at lave trapper. Og den fik jeg så tilbage, heldigvis. Jeg behøver jo så ikke... sætte flere trappetrin. For den sags skyld. Jeg kan jo bare bygge den ud sådan at... Med almindelige træ. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Det virker som en klog idé. Så lede sådan her, så bare bygge det som et helt almindeligt tag, mere eller mindre. Sådan der. Fordi på den måde, så, hvad kan man sige, så ser det pænt ud herudefra. Så ser det pænt herudefra, og også sådan på taget. Men det ser sgu da egentlig meget nice ud, det der. Det er fucking lækkert. Sådan. Det kan jeg da godt finde ud af sådan. Nå, lad mig se her. Så fjerner det her, og det her. Godt så. Så nu er det her tag her blevet færdiggjort. Og det er ikke engang. Hvad sker der for solen? Nå, den går den der vej. Okay, selvfølgelig. Jeg troede, den kom herfra, så derhen er. Nå, okay. Så er den jo snart nat igen. Lad mig lige få... bygget op her igen, tror jeg. Fordi at så... så er tanken egentlig bare, at jeg skal sætte plader her. Og sætte trapper derpå. Så tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Jeg overvejer også at bruge dem her. De her stykker her til noget af taget. Og det kan faktisk godt bruges som tag, hvis det var. Det er afhængigt for, at man bygger det. Men... skal det bygges derfor, og så op og så ned? Spørgsmålet, hvad der ser pænest ud? Eller ned og henoppe? Jeg kan også bare bygge det, som sådan det sådan går op i en mindre mindre spidse på en eller anden måde. Jeg tror jeg faktisk, det ser pænest ud. Og så er jeg nok i nødsaget til at bruge de her stiger og resten. Så det her, det skulle lige sige, det makulerer vi lige, men, men ja. Lad mig lige se, hvordan jeg skal gøre det her. Det bliver noget med, at jeg bare skal sætte de her til at starte med. Og så bygges den, altså så bygges det her tag her sådan mere eller mindre sådan opad-agtigt, eller sådan indad op, hvis I forstår, hvad jeg mener. Sådan at her, så herinde, så er niveauet steget engang. Sådan på den måde. Sådan der. Godt så.
Og så kan der være trappet her eventuelt. Kunne også godt være længere inde eventuelt, fordi det... Ej, vi... Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg er faktisk meget forvirret lige nu. Det ser nok pænest ud, at det er det et stykke længere inde, faktisk. Så hvis vi lige sætter en safety en der... Nej, men vi skal jo sætte en der, faktisk. Sådan der på den måde her. Ah, dang it. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og en gang mere. Og sådan der. Og sådan der. Og så har vi der, hvor vi har de der små plader der, faktisk. Dem jeg laver dem lige bagefter. Jeg kan også lave dem nu, hvis det er, så... jeg har ikke så meget træ tilbage, faktisk. Jeg skal samle noget mere træ. Jeg tænker på de her steps her. Og der skal jeg bruge... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, faktisk. Så. Sådan der. Og så kan resten laves til stiger. Eller trapper. Fordi så tror jeg faktisk ikke, jeg skal bruge mere træ. Det beholder vi det her. Sådan der. Lad mig lige få det i jord her. Og komme op igen. Sådan der. Så vi har en step der. Og en step her. Ah, men. Altså. Come on. Come on. Ikke der, hvor jeg sætter den for helvede. Sådan der. Sådan. Ja, selvfølgelig. Stå den med stegepanden. Godt. Godt så. Sådan der. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at bruge flere stykker. Røv. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja, jeg kommer til. Jeg skal have lavet flere. Spørgsmålet, hvor mange skal jeg bruge så. Det kan godt være, at vi bare skal bygge taget til den her størrelse her, faktisk. Fordi så igen, så ser det ikke for voldsomt ud. Det er ikke, altså det går ikke for langt op i en spids. Og det er sådan, det ser pænt ud. Det ser pænt ud på en eller anden måde. Så kan vi jo eventuelt sætte stepsene øverst her. Hvis jeg laver flere steps. Så kommer der ligesom sådan en top på. Og så ser det jo godt nok ud, kan man sige. Jeg skal have hugget noget mere træ, så kan jeg... Kunne jeg forestille mig. Se om jeg kan nå at komme ud efter noget. Åh, jeg kan godt bruge den timber mod nu. Oh my god, man. Det vil være så meget nemmere det, i stedet for det her. Oh, wow, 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 wow. Nope, nope. Slå, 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 slå til skelettet. Skå, slå, slå til skelettet. Oh, fuck, lort. Ah, mus, lad nu være. Sådan der. Ah. Gud. Jeg synes ikke, det er nemt til jul, åbenbart, altså. Jeg tænker sådan på... kommer der en mere nu? Hvor kom den fra nu? Hæ? Okay... Oh ja. Jeg skal også lave trappestige der. Og der kan jeg faktisk bruge de her steps her, hvis der... Det tror jeg faktisk, det vil se pænt ud. Sådan der? Ja. Yeah. Det ser sgu da godt ud. Sådan der, mand. Fuck yeah. Jeg må lige få sat nogle fakler her. Sådan der. Og en fakkel der, eventuelt. Og en fakkel her. Sådan der. Det kan vi godt lide. Og lad mig få raffineret noget af det her. Så... skal jeg lave nogle flere af det her? Hvor mange skal jeg bruge så egentlig? Ah, pokkers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 faktisk. Og det er sådan et dejligt rundt tal. Hvis man kan så sige sådan, ikke også? Jeg skal ikke til at bruge alt for lang tid, kan man sige. På regn død. Nå, lad mig få sat de her sidste. Lad mig få sat de her sidste her. Derpå. Åh, nej, jeg mangler stepsene. Hvor mange skal jeg bruge der, så?
Ikke til at vide. Bare lave nogle par. 24. Jeg tror vi cirka er der så. Ellers så må jeg jo lave nogle flere så. Der. Der. Nej. Nej. Sådan der. Der. Og der. Og der. Og der. Og der. Super. Går vi lige ned igen. Og... Åh ja. Fail. Jeg havde lige glemt, jeg skal jo ovenpå, ikke også, for at sætte den første stat i hvert fald. Det er fordi, jeg tænkte bare på, at så kunne man gøre det hernede fra. Så ville det jo... Au! For pokker da. Jeg gider snart ikke sætte mere jord. Sådan der. Godt så. Så har jeg ligesom begyndt på det første her. Og så kan jeg sende de næste steps, som jeg kan gøre selv her. Hernede fra. Og... Så skulle det jo egentlig løse. Sådan der. Nu må lige få sat de her steps her. Sådan der. Ja. Det er ikke helt nemt, vil jeg sige. Jeg tror bare, at jeg laver nogle flere. Jeg laver resten her. Og så ja. Sådan der. Og så må jeg gå ovenpå, og så lige få lavet den her. Det ser ud til, at det er nemmest. Og nu er det allerede ved at blive morgen igen. Åh gud, kan jeg ikke lige nå, og så gør det her færdigt her så? Altså. Det vil være lidt rart. Sådan der, sådan der, ja, sådan der, sådan der, sådan der. Sådan der, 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 og der, og der, og der, og der. Come on. Der, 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 der. Ja, der er i hvert fald ikke nok her. Det er helt sikkert. Hvis jeg skal bruge... Jamen, jeg skal bruge rigtig mange nu, så... Hvis jeg siger det lige for i dag i hvert fald, så kan jeg få lige forsovet mig en lur. Vi skal også have lavet en... Et, hvad hedder det? Vi skal lave en kakkelovn, eller ingen kakkelovn, en... Skorsten også. Vi skal finde ud af, hvor den skal være henne. Hmm. Men det må blive i morgen. Vil der være nok træ til at gøre træhytten færdig? Hvad vil spørgedåren gøre i tilfælde af en ildbrand? Og hvis julen er for hård, kan spørgedåren så bare ændre på sværhedsgraden? Følg med i næste afsnit.